Lykke, gå i skole. Starter vi lige med spring, som er forår. Og i spring, der har vi månederne marts, som er march, og så maj, eller nej, så april, som bare er april, og så maj, som er may. Og i foråret, der er der, hvor blomsterne, de springer ud, og fuglene kommer tilbage. Og så er der stadigvæk sol, men den er ikke så overdrevet stor, som i sommer. Det er stadigvæk lidt varmt, men man skal jo lige vente sig til, da vi lige har haft vinter. Og så er der mange skyer. Så man kan huske spring, altså forår, det er ved at tænke, vi skal huske at tænke på, at det springer ud, altså blomsterne springer ud. Så det er nemt at huske med spring. Så har vi sommer. Og i sommer, der er månederne juni, som er June, og juli, som er July, og august, som er August. Og der kan I se, at der er solen meget stor, fordi så det er meget varmt. Så er ikke, altså, vi er i Danmark, så det er ikke så varmt. Men så er det der, hvor vi ligesom har ferie for is, og vi ligger på stranden og soler eller bader. Og der er ikke så mange skyer, men det er dejligt varmt. Og sommer, det er ligesom på dansk. Sommer, der er bare udfordret, så den er også lige til. Så har vi autumn, som er efterår. Og efterår, det er mellem... Det er september, som er september, og oktober, som er oktober. Og der er det, hvor det blæser meget. Solen, den bliver mindre, og der er ikke så meget lyst, ligesom der var i forår, efter og sommer. Og så kan det godt regne, og så bladene falder fra træerne, og det blæser, og sådan nederen vejr. Og autumn, den er sådan lidt svær at huske, fordi men når du kan de her fire, så ved du godt, at som det er efterår, ikke? Og så er der winter. Og i vinter, der er det november, december. Og så januar, January, og februar, February. Og der sneer meget, og solen den er næsten helt væk. Det er koldt og mørkt, og man kan lave sneboldskamp og lave snemænd, og mange skyer og sner. Så er det koldt.